aften med opskrifter på, hvordan man steger en bøf, og hvordan man... Nu... og hvordan man slikker en... Står der og siger, hvad der står? Jeg fik at vide, at jeg skulle lave for eksempel projektopgave i gymnasiet og ja. Senere årgang i folkeskolen. Så fik jeg at vide, du må godt kopiere, du må godt bruge andres tekst, hvis den siger det, du gerne vil sige, bare bedre, end du selv ville kunne sige det. Nå. Så længe du bare husker lige at... Og man, skal sige, man må godt citere. Ja, jeg fandt bare den her artikel og tænkte, det kan vi ikke gøre bedre. Nej. Jeg har gjort sådan her. Nu læser jeg op. Så blev det endelig bøf og blowjob dag igen. Den voksne mands juleaften er som bekendt i dag, 14. marts, hvor kvinder, og sikkert også nogle mænd, over den ganske verden, vil servicere deres kærester med det, mændene synes allerbedst om. Et saftigt blowjob. Og en mindst ligesom møg saftig bøf. En idé, som er vokset så stor, at alverdens medier nu fejrer dagen med opskrifter på, hvordan man steger en bøf, og hvordan man... Nu... og hvordan man slikker en... Står der og siger, hvad der står? Sig det. Jeg tager den lige på. Ja, ja. En idé, som har vokset sig så stor, at alverdens medier nu fejrer dagen med opskrifter på, hvordan man steger en bøf, og på, hvordan man slikker en pik. Nej, det står der ikke. Det står der. Skriver han simpelthen ikke, det der. Åh, oh, nu kæft, mand. Det ville vi jo ikke kunne gøre lige så godt selv. Nej, står der mere? Eller? Nej, det gør der mere. Jeg kan ikke læse mere op. Jeg vil bare sige, at de har jo ikke bare nøjes med at lave en artikel. De har også lavet en lille video. Ja, og bare. Det betyder altså, at mændene er berettiget til at få sig en... en mør bøf og en omgang mundsex fra deres partner. Mundsex. Kan ikke mere. Det, kan ikke. Det er voksne mennesker, der får løn.